Cigaret i hånden med mit vinglas. Fuck af med dig, giv mig lige plads. Shutdown, fur lidt mere bas. For det solen skinner som Sivas. Jeg var pæn fattig, så det er ind på swing som en arkitekt. Og med flere billede, ikke draft pick. Mig bedre seated, fucking skinny jean på fat stil. Sæt dig ned, så der karakter. Bare salt og peber, fucker mig nær. Så du tror jeg er færdig, mig at tage lidt mere. Det er en ny agenda, fucker skies her. Stor forbandelse, er det torsdag, fredag, lørdag? Jeg har en anelse, prøv lige at holde kæft op i en tagelse, en tagelse. Så det på med hand for det dobbelt ark, hvor jeg fuld flår som en ramsmok. Fordi solen skinner, så det kommer briller. Har en dag med tog, jeg det map myself. Ikke så slet når fotoet kører med vilde på matten på linflotører. Vi retter på hatten og øllerne kører. Prinsessen på ærten, bare på likør. Lange jaws, det er ikke for kort. Alt er hårdt, når du brygger det kort. Hus, langt fra mors. Hus, brun sovs, orange juice. 21 år uden tus. Sådan er det med HØ. Fanø, Læsø, du er en hund, bare gø. Den rigtige ø, nej det er en fjord, mangfoldens kur. Fuld af folk, fuld i fjord. Fur forbandelsen, sten, mor, uden censur. Du er altid, for det min kur. Fur forbandelse, er det torsdag, fredag, lørdag? Har jeg en anelse. Prøv lige at holde kæft, klap i en tagelse. Pow, en tagelse, nej. For det kender mig som shit pis. Vækken til med mig, ikke så meget fis. Prøv at lægge et vers på en DVT. Vil du have lidt hjælp, kan du prøve at ringe. Bare tæller op, prøv at fange seancen. Leve liv, prøv at holde balance. Og jeg elsker det pisse over hele spænd. Giv det rene mami lige op igen. Og jeg havde skål, ikke noget algebra. Prøv at fange liv på det kamera. På det F&B, rammer plet igen. Gør det helt beskidt. Alle vil have en dyrkan. I inviteret til bryllupsdagen. Jeg onanerer kun om onsdagen. Det er også lige meget, lad os komme til sagen. Borgfra straks skulle med hele kart. Vågner, tag en palve lige sagt normalt. For jeg er inviteret klap. Curlingbarn og mose med klar. Cigaret, skåren, tuber grøn. Helion, jeg er pressens søn. Hvorfor bliver folk for at vide deres køn? Folk ved godt, de